Kärchers T10-støvsuger er resultatet af et tæt samarbejde mellem professionelle brugere og Kärcher. Støvsugerens mange gennemtænkte detaljer gør forskellen for dig. 2,5 meter sugeslange giver dig ekstra stor fleksibilitet og arbejdsradius. Den signalgule ledning giver maksimal synlighed og øger sikkerheden for dig og dine omgivelser. Støvsugeren er let og nem at transportere. Den store tænd-sluk-knap er let synlig. Den kan aktiveres med foden, så du slipper for at bukke dig ned. Kärchers dobbelte filtersystem sikrer kontinuerlig drift og lang produktlevetid. Og det tager kun få sekunder at sætte et nyt filter i. Ledningen kan nemt skiftes, hvis den skulle blive beskadiget. Skru ledningsdækslet af. Indsæt den nye ledning og støvsug videre. På toppen er der en smart integreret ledningsopbevaring. Røret kan placeres bag på støvsugeren sammen med tilbehøret, og nu fylder den næsten ingenting. Udviklet af professionelle til professionelle. Book en demo i dit eget miljø på kärcher.dk.